Bilag 2. Eksponentielle funktioner. Hvordan kan grafen for en eksponentiel funktion se ud, hvis den går gennem de 3 punkter i koordinatsystemet på bilag 2,2 herunder? Du skal forklare, om egenskaber ved en eksponentiel funktion gennemgår forskriften for en eksponentiel funktion og betydningen af a og b for grafens udseende. Og jeg har skrevet svarene herude til venstre, og svaret på spørgsmål 1 er: forskriften for en eksponentiel funktion er fx er lige med b gange a, og så skal der ikke stå 2 heroppe, der skal stå x, altså a i x'ene. Konstanterne er a og b, og fx, eller y som det også nogle gange hedder, det er en variabel, og x, som der i virkeligheden står heroppe i stedet for 2, det er også en variabel. Så altså a og b er konstanterne, og de andre er variablerne. A, det kaldes også fremskrivningsfaktoren, og det er den, der afgør, hvor stejl grafen stiger eller falder. Altså hvis A er meget høj, så stiger den meget voldsomt. Og B er skæringspunktet med y-aksen, og det kaldes også for begyndelsesværdien. Og hvis A er større end 1, er grafen stigende. Og hvis der skulle have stået hvis her. Hvis A er mellem 0 og 1, er grafen faldende. Spørgsmål 2. Du skal gennemgå, hvordan A og B bestemmes ud fra 2 punkter, og udføre en beregning ud fra følgende 2 punkter. Punktet P 1,6 og punktet Q 3,24. Og det har jeg så svaret på herude med det grønne her. Hvis man kender 2 punkter på grafen, kan man finde A, altså fremskrivningsfaktoren, ved hjælp af formlen hernede. Og den måde man udtaler formlen på er x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1. Og så er det altså værdierne fra de her 2 punkter, at man skal putte ind i formlen de rigtige steder. Og altså 1-tallet her, det er x1, 6-tallet, det er y1, 3 er x2, og 24 er y2. Og det er simpelthen de tal, jeg har puttet ind her. 3 minus 1, det giver jo bare 2, derfor har jeg skrevet 2 her. 24 sjettedel, eller 24 divideret med 6, det giver jo bare 4. Og når man regner det her ud, kvadratroden af 4, det giver bare 2. Altså det tal, der gange med sig selv giver 4, det er bare 2. Så A, som er fremskrivningsfaktoren, det er altså lige med 2. Den har vi så fundet nu. Og når så man har fundet A, så kan man finde B ved at isolere B i forskriften. Og det er så forskriften, vi har skrevet hernede faktisk. Men i stedet for at kalde det fx, så kalder vi det bare y, fordi det gør det lidt lettere her faktisk. Så her der har vi skrevet forskriften. Y er lige med b gange a i x'ene. Og her der skal vi så bare isolere b. Det er det, vi gør her nedenunder. Altså for at isolere b, så skal a ind på den anden side af lighedstegnet, ikke? Man dividerer faktisk med a på begge sider af lighedstegnet. Så her, der har vi isoleret b. Og så putter vi simpelthen bare, herefter indsættes tallene for x og y fra et af punkterne. Så skal stå fra her. Så vi sætter simpelthen bare y-værdien fra det første punkt, og x-værdien fra det første punkt. Dem sætter vi simpelthen bare ind i denne her formel. Og her der har vi bare lige byttet rundt på b og y divideret med ax, sådan så b står til venstre, og y divideret med a i x'ene står til højre. Og på y's plads, y, det var jo 6 i det her punkt, så vi har skrevet 6 ovenover brøkstregen. A, det regnede vi os frem til, det var 2. Det fandt vi ud af heroppe. Og så opløftet i x, og x, det kunne vi se der, det var bare 1. 3 divideret med 2 i første, det er simpelthen bare 3. Det svarer bare til 6
divideret med 2 i første, det giver bare 3. Så nu har vi fundet b. Det er simpelthen lige med 3. Forskriften er derfor fx er lige med 3 gange 2 opløftet i x'et. 3, det er vores b. Altså b heroppe, ikke? Og 2, det er vores a. Altså a der. Fra den tredje her, det har jeg ikke lige skrevet endnu, men du skal bevise betydningen af b for grafen i en eksponentiel funktion. Og det kan jeg lige gøre her. Altså b, det er jo begyndelsesværdien, som også er skæringspunktet med y-aksen. Og den kan vi sådan set bevise ret let. Fordi vi ved, at i skæringspunktet med y-aksen, der er altså punktets x-værdi er altid 0. Vi kan for eksempel se heroppe, der er det et skæringspunkt med y-aksen. Den har en, altså punktet hedder 0,4. Og hvis vi putter 4-tallet ind på y's plads i regneforskriften, eller fx, så kan vi sige 4 er lige med b gange a i x'ene. Og vi kan putte tallene ind. Altså x det svarer til 1. Nej, undskyld, x svarer til 0 i det her tilfælde. Ikke? Så det er b gange a i 0. X er jo 0, fordi x-værdien heroppe er jo 0, så vi putter simpelthen bare 0 ind på x's plads. Og når man opløfter et tal i 0, uanset hvad tallet er, så giver det bare 1. Så i virkeligheden så står der 4 er lig med b gange med 1. Og b gange 1, det giver jo faktisk bare b. Og vi ved, at skæringspunktet med y-aksen, det er jo sådan set bare b. Så 4 er lig med b, eller b er lig med 4. Og 4 er jo simpelthen bare b, altså skæringspunktet med y-aksen.